Halløj! Dagens afsnit på vloggen her handler om unboxing, blive hængende. Jeg skal pakke en pakke ud fra Quint, eller hedder det Quint? Eller hvad de nu hedder. Der er lidt om nogle kontanter, og så har der været badeleg i dag. Vi har fået badebassin hjemme hos moren. Det kan jeg lige vise dig, hvordan det så ud. Nu hjem med de her kontanter til Tilde. Hun skal på sommerferie. Hun skal ned til sin gode venindes mormor. Ja, og der skal man bruge gode gammeldags snollerpenge. Dem har jeg hævet nu. Men tjek lige ud, hvordan det så ud, da vi fik badebassin, og så blive hængende til sidst. Så pakker jeg lige en pose ud fra Quint. Lommering, snoller, ligesom i gode gamle dage. Og du har pakken? Nej. Der kommer en ny video op kl. 19.30. Den er 19.20 nu, så det skal jeg ikke behøve tænke over, at den skal uploades. Hvad? Det der ligner bag. Er det ikke også det? Det er bare sådan nogle mos. Vi ses. Kys. Ha' det godt. Det er tid til gaver. Udover en lækker pose fra Quint, en blød slags, så har jeg også denne her. Hvis du har set sådan en her før, så ved du, hvad der er i den. Det vender jeg tilbage til vloggen. Det er længe siden, jeg har sportet sådan en slags kasket her, men det er lige præcis favoritten. Sådan en har jeg fandme haft i mange år. Til pæn brug. En masse bløde ting fra Quint. Ja tak. Shorts. Så er der fandme shorts nok til i år og næste år. Så er jeg blevet inviteret til Smukfest. Tom spurgte om ikke jeg kom forbi, og sagde, jeg har ikke noget sted at sove. Og det fandt vi bare ud af. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Må ikke, der kommer noget video fra Smukfest. Så Tilde sendt afsted. 4 spændende sommerferiedage til hende. Dagen lakker mod enden. Jeg fik pakket noget godt tøj ud. Vi fik badebassin til sommeren over. Jeg stikker på bryggen og ser EM i fodbold på græsplænen. Ciao!